Nu blev det endelig færdigt. Maleriet, som er baseret på børnehavens tegninger og klubbens collager. Så det hele handler om, at vi har samlet det, som de har lavet. Eller jeg har samlet det, som de har lavet. Så jeg prøver at gengive, ligesom man laver musik, tager et lille stykke af noget, omformer det til noget nyt, tager deres collager, tegner dem op, og så selv tegner videre. Tager børnenes børnetegninger og omformer dem til en stil, som er min, men som også er noget, som de kan relatere til med farver og så videre. Så der er sådan 2 stilarter, og så jeg tror, der er i alt måske 150 meter maleri. Og til dem, der vil se det i virkeligheden, så kom hen til hjørnet af Vigerslevvej og Vigerslev Allé. Så ser man det. Og så er det godt lige at stille bilen, hvis man er i bil, og gå hele vejen rundt, fordi der er faktisk meget mere, end man lige kan se.